stadsarkitekt Gyldenvold. Deres Majestæt. Jeg bringer dem byggetegningerne. Udmærket, min unge mand. Det ser udmærket ud, hr. Gyldenvold. Men der er en detalje, der nager os. Tårnet skal være rundt. Det bad vi jo trykkeligt om, og ifølge tegninger er det jo firkantet. Deres Majestæt, jeg tillod mig at lave tårnet firkantet. Hvis tårnet skal være rundt, bliver byggeomkostningerne mere end fordoblet. Økonomien betyder ikke noget her. Tårnet skal være rundt. Fordi vi, kong Christian den 4., har store visioner, som almen mand ikke forstår. Javel, Deres Majestæt.